Det var der pladen. Hernede. Nej. Heroppe. Nej, det kommer ikke. Det er ikke weekend. Nej, det er næsten weekend. Men det kommer ikke. Hvorfor? Okay. Ej, jeg kommer lige ind i bilen. Ja, det kan du ikke høre. Kom her, Camilla. Ja, Camilla. Vi er ikke med. Så kan man se sammen. Hvad har det? Nej, men bedst det er alt for mange. Ja. Jeg sagde mig og Michelle, så... Hallo? Men det er jo... Det var du. Spiller og være. Hvad kan du trække dig? Må jeg godt tage en for? Okay, jeg kan snakke lidt. Hvem er det her? Hvad er det? Et snørbånd. Det er jo nok hele snørbånd. Det er bare vigtigt, at det ikke går for hurtigt. Hvor er de andre? Det er noget, der er